Jeg vil her lige vise, hvordan jeg hækler moss stitches. Det er Lutter Lykkers mønster. Og jeg vil lige vise, hvordan jeg laver sådan en pæn kant her. Jeg hækler nu med bundfarven, og jeg skal lige herhen for enden. Det jeg gør, når jeg hækler her undervejs, så en gang imellem, så vender jeg lige mit hækletøj om, for at se, at de mørkegrå masker ligger over de mørkegrå, at jeg er stukket ned det rigtige sted. Det kontrollerer jeg jævnligt. Men nu er jeg så kommet hen til enden med min bundfarve. Og jeg skal slutte af med en luftmaske og en stangmaske. Så nu skal jeg ned og finde en maske hernede, jeg kan stikke i. Og så laver jeg min stangmaske. Og læg mærke til, at mønsterfarvens tråde, både den her lykke, jeg har, og selve tråden, jeg hækler med, det ligger foran. Så jeg laver altså stangmasken bag ved alt det her værk. Så laver jeg den her maske stor og lader den hænge. Og nu skal jeg i gang med at hækle med mønsterfarven. Jeg har sluttet af med en fast maske hernede, så nu laver jeg en luftmaske. Vender mit hækletøj. Og så skal jeg lave den første fastmaske med mønsterfarven. Og den skal jeg lave lige over det sted, hvor jeg egentlig er allerede. Så jeg stikker ned her og laver min fastmaske. Og så vender jeg igen lige om og kontrollerer, at den ligger lige over de hvide masker. Det gør den. Så kan jeg fortsætte med at hækle herhen af med en luftmaske og en fastmaske hernede osv. Sådan får man en pæn kant.